Mange tak for invitationen. Det er en stor fornøjelse, og ikke mindst er det en stor fornøjelse at se så mange analoge mennesker. Det har jeg jo haft glæden af, da jeg underviste elektrodynamik her i første blok her. Så vi er nogen, der samles igen og diskuterer, hvad det var, det handlede om. Elektromagnetisme. Og i dag har jeg valgt, der er så mange ting, jeg kunne have talt om og fokuseret på. Og det, jeg gerne vil snakke med jer om, det er, hvad sker der, når ting bliver små? Så kommer kvantefysik i betragtning. Så lad os kigge på elektronik. Hvad er det nu, elektronik er for noget? Og så lad os se, hvad der sker, når det bliver småt. Og så viser jeg simpelthen bare nogle billeder fra min dagligdag her på Niels Bohr Instituttet. Og så håber vi, at vi når et stykke igennem. Og I afbryder naturligvis bare, hvis der er nogle spørgsmål undervejs. Jeg har nok haft en tendens til at formulere mig i formler her og der. Og hvis I er glade for formler, så er det jo fint. Og hvis I ikke er glade for formler, så betragt dem som sådan nogle skulpturer, som jeg ligesom kan hænge nogle ord op på. Jeg skal nok prøve at sige ordene, men for mig selv er det en måde at ligesom se, hvad det er, jeg skal sige. Og det var vel i virkeligheden også sådan, Ørsted havde det, at det handlede om måden, vi taler om tingene på. Og han gemmer sig herinde i det her kredsløb her. Og det her, det er sådan set noget, man godt kunne se med et almindeligt mikroskop, men det herinde i midten her, der er det blevet meget småt, og det er det, jeg gerne vil diskutere med jer i dag. Så lad os lige få på plads, hvad elektromagnetisme er. Det kan koges, i dag kan koges ned til de her fire ligninger. Og den første skylder vi Gauss. Det er noget med en ladningstæthed og nogle elektriske felter. Den næste, ja, det blev Michael Faradays. Det burde måske have været Ørsteds, men han kastede sig over nogle andre ting. Men jeg synes næsten, selvom det hedder Amperes lov, så altså skal Ørsted også have lov at figurere nede ved den sidste hernede sammen med Ampere. Så er der den der, jeg lige sprang over, som ikke havde noget navn. Vi kalder den den der med, at der ikke er nogen frie magnetiske monopoler. Altså, der er ikke sådan nogen, der stråler magnetfelt ud fra os, og sådan nogle klumper. Frie, der er i visse faste stoffer, men det er en lang historie. Den kaldes også Gauss' magnetiske lov, fordi den minder om den anden heroppe. Og hvis det er lys, man taler om, så er det en transversalitetsbetingelse, som handler om, at lyset svinger transverst på udbredelsesretning. Så der er de, og det er alt, hvad der er værd at vide, lige bortset fra, at man skal også have Lorentzkraften, så man ved, at hvis man placerer en elementarladning, en elektron for eksempel, i et elektrisk felt, så er der en kraft på den, så bliver den drevet langs med E-feltet her, medmindre ladningen er modsat. Og hvis den har en hastighed og bevæger sig i et magnetfelt, så kører den til siden. Det er to meget centrale kræfter, som vi bruger hele tiden i faststoffysikken, og det er det, jeg arbejder med. Altså fysikken for elektroner, skørn og laden i faste stoffer. Og det er metaller, isolatorer, halvledere, superledere, magneter, topologiske isolatorer. Det er sådan en ny, der er kommet til for nylig. Og der er alle mulige spændende ting at sige om det, men lad os prøve at holde det helt nede på jorden nu, og så blive enige om, kvantefysik, hvad er det nu, jeg skal bruge det til? Her er Schrödinger, og her er hans ligning. Og det, der står, er, at Plancks konstant skal bruges. Så Plancks konstant, den står derom. Og den er ikke særlig stor, der så 10 minus 34, men joule, det er selvfølgelig også meget, kan man sige. Herover står der noget, der har at gøre med, at en elektron kan bevæge sig i et elektrisk potential, så ryger den fra 220 volt ned til 0, for eksempel. Så det er potential, som en elektron skal bevæge sig i, og det kan afhænge af, hvor man er i rummet. Og så står der, at man skal gøre noget herover, og lad os ikke dvæle for meget ved, hvad det er, man skal gøre. Men vi beskriver elektronen ved en bølgefunktion, som om elektronen er en bølge, der kan interferere med andre bølger og gøre sjove bølgeagtige ting. Så den vender vi tilbage til, den her psi. Men det er faktisk ikke helt rigtigt, det her. Fordi Pauli og Dirac, de blev enige om, at hvis man skulle koble sådan en elektron til elektromagnetismen, ja, så skulle den selvfølgelig bevæge sig i et elektrisk felt, det er der taget højde for her, men den skulle på en eller anden måde også mærke, at der er et magnetfelt. Der er jo den her Lorentzkraft, jeg viste jer før, den skal gemme sig i Schrödingers ligning. Det gjorde den ikke,
Så derfor gemmer den sig nu i Diracs ligning. Det er Dirac her. Fordi han sagde til os, at vi bliver nødt til at stikke sådan et vektorpotentiale ind her. Og det kan jeg tage rotationen af, og så kan jeg finde ud af, hvad magnetfeltet er. Så det er der en opskrift på. Det er ligesom indholdet af magnetfeltet, det står gemt i det her vektorpotentiale. Og herover står der så, at elektronens magnetiske moment skal prikkes på B-feltet. Og det havde jeg jo ikke sagt noget om. Elektronens magnetiske moment, så elektronen er i sig selv elektromagnetisk. Så den har en ladning på de her 10 i minus 19 coulomb. Det vidste vi godt. Men den har også et magnetisk moment, så den opfører sig som en lille stangmagnet. Og så står der nogle tal her foran. Her står dens masse. Den er ikke så vigtig lige i aften. Så står der en g-faktor, som er cirka 2. Det kommer jeg tilbage til. Og så står der, den har noget, der hedder spin, og det ved vi godt, det er fra en snoretop. Og her står Niels Bohr og Wolfgang Pauli over på Blejdamsvej, tror jeg, og leger med en snoretop. De sagde, det er sgu nok bare ligesom en snoretop. Tror du ikke, Wolfgang? Jo, det tror jeg, Niels. Den er i grunden sjov. Og så står de der og hygger sig. Men det er ikke ligesom en snoretop helt. Fordi det er en kvantiseret snoretop. Den kan enten pege op, eller også kan den pege ned. Den kan snore den ene vej eller den anden vej. Den kan ikke sådan pege der rigtigt. Altså hvis jeg lægger en akse, så kan jeg spørge, er du op eller ned? Så siger den ja til det ene eller det andet. Den siger, ja, jeg er op. Den ved, hvad jeg mener. Og hvis jeg lægger aksen den her vej, så svarer den, ja, jeg er op langs den eller ned langs den. Det er mig, der definerer spørgsmålet. Og det kan blive en meget lang aften, hvis jeg skal gå ind i, hvor sært det er. Men bare tænk på, det er ikke helt en snoretop, det her. Okay, og her står så fjerde års kurset, kvanteelektrodynamik. Det er den fulde sandhed, stort set. Og den kan koges ned til en eller anden skulptur, der ser sådan her ud. Og herinde, der gemmer E- og B-felterne sig. Og hvad kan vi sige om den? Jo, vi kan sige, elektronens G-faktor, det er den her konstant G, der står derude. Totallet kender vi, massen, den ved vi også, hvad er. Og elektronens ladning står der. Og der var den spin, det kunne være plus minus hos streg, altså Plancks konstant divideret med 2. Men G, hvad er nu det for noget? Jo, det er det der tal. Og hvordan ved jeg det? Jo, det har vi da målt. Og hvor præcist har vi målt det? Det har vi målt så præcist. Og vi skal hilse og sige mange tak til skattepengene. Det har ikke været billigt, men menneskeheden følte, det var vigtigt. Det der decimal, det var også vigtigt. Så tusind tak for det. Og nu siger jeg vi, som om jeg har været med til det. Det har jeg selvfølgelig ikke, men jeg har heller engang været med til at lave det regnestykke her, hvor man summede alle de her Feynman-diagrammer, som vi kalder dem. Alle de her tegninger, fordi matematik er så irriterende nogle gange. Så kan vi tegne os ud af krisen, og så kan man regne ned til det her firtal og sige, ja, det passer med teorien, altså den teori deroppe. Så godt er det, at kvantefysik fungerer i dag. Kvanteelektrodynamik, det er en stor sejr for menneskeheden. Der føler vi virkelig, at vi har fast grund under fødderne nu. Okay, elektronik, det er et lidt andet ord, og det tager Kirchhoff sig af, i hvert fald når jeg underviser i det. Vi er lige blevet færdige med det. Vi tager Maxwells ligninger, og så oversætter vi det til nogle repræsentative, passive komponenter, som vi siger. En elektrisk modstand, en kapacitor og en induktor. Så Gauss, han tager sig af, at de der plader kan blive ladet op med ladninger, og så kommer der et elektrisk felt imellem dem. Og så er der Faradays og Amperes lov her. Skal vi kalde den Ampere Ørsteds lov lige i aften? Det tror jeg godt, vi må. Og det var for øvrigt kun det her led. Det skal jeg lige huske at sige. Det her, det skylder vi Maxwell, som sidder og gemmer sig heroppe bag. Det var hans ligninger, men han fandt på, at der var noget, der skulle hedde forskydningsstrøm også. Ellers så er der noget med en badehætte på en kapacitorplade, der går galt. Og det er en lille intern vittighed, som nogle af jer kan gnække lidt over, andre kan tænke, det er jeg heldigvis ligeglad med. Så de der ting, dem beskriver vi i et kredsløb ved nogle komponenter. Og det der med modstanden, ja, det har jeg jo heller ikke sagt noget om. Det sagde Maxwell sådan set heller ikke noget om. Det har at gøre med dissipation, friktion. Der er noget varme, der opstår. En modstand, den bliver varm. Eller en wolframtråd, den begynder at stråle og afgiver noget energi. Og det er alt sammen
på grund af resistans. Så der er noget, der hedder elektrisk modstand. Og det, jeg gerne vil gøre her i aften, det er at diskutere, hvad sker der, når den her modstand den bliver mindre og mindre. Ikke lige nu er den stor, og så er den egentlig, jeg kender med sådan nogle striver på, og så kan man læse, hvor mange ohm det er. Og det har at gøre med, hvad er det for et materiale, den er lavet af. Det er sådan en materialekonstant der, og så hvor tyk er ledningen, og hvor lang er ledningen. Og så står der herover, at ledningsevnen, den kan jeg godt lide at tale om, det er 1 divideret med modstanden af den der. Ja, den er givet ved tværsnitsarealet og divideret med længden. Altså jo længere den er, jo mere modstand, ikke? Og jo bredere den er, jo nemmere er det for elektronerne igen. Og den der, det er også et 4. års kursus at regne det der tal ud. Resten, det er som nemt nok. Og det der, det kan man vie en hel karriere til at regne det der tal ud. Det tal, det er nemlig en tidskonstant, hvor der står i det her materiale, hvad er så den gennemsnitlige tid mellem 2 kollisioner. En elektron, den bevæger sig langs sit elektriske felt her, og så støder den ind i et eller andet, og så ændrer den retning, og så støder den ind i noget andet, og så støder den ind i noget andet. Og hvad kan den støde ind? Den kan støde ind i nogle defekter i krystallen. Den kan støde ind i nogle gittervibrationer. Det kalder vi kvanter af lyd, så at sige fononer. Den kan også støde ind i fotoner, hvis der er sådan nogle, altså elektromagnetiske felter. Så alt muligt kan ske, og det er en meget kompliceret affære at regne det ud. Men hvis jeg nu bare siger, at der er et tal her, en tid, som karakteriserer det her, så er det jo sådan set godt nok. Så nu har vi et koncept. Det her, det handler om friktion. Det handler om, hvor hurtigt bliver en elektron, en ladning, bremset i materialet. Lad os så prøve at se, hvis nu jeg skalerer modstanden ned til, her har jeg taget et, hvad hedder det, OPV3, oligofenylvinylen, tror jeg det hedder, 3. Tænk på det som 3 benzinringe, det er det, der er. Et lille bitte molekyle på 1,5 nanometer. Altså, I kan nærmest se, hvor stort det er, hvis I ved, hvor stort et kulstofatom er. Og så har jeg tænkt, kan I vide, hvad modstanden af den her, den er? Hvordan går jeg i gang med at tænke på det? Og det er det, jeg gerne vil prøve at se, om vi kan blive enige om i aften. Så altså, hvad sker der med længden, tværsnitsarealet og alle de der kollisioner, jeg snakkede om, når jeg bare har et enkelt atom? Altså, hvor småt kan det blive? Ja, det er så småt, det kan blive. Hvis der skal være en elektron, ikke? Der kunne også blive kvarker og alt muligt, men så er der altså ikke nogen elektroner til at suse rundt. Så lad os lige sige, der er kun atomkerner og elektroner her. Og hvad ved vi om atomer? Vi ved, at der er sådan nogle skarpe linjer der, som påkrævede noget kvantefysik. Der er sådan nogle Balmer-serier her. Og dem kunne man skrive ned som forskellen på sådan nogle heltalsindekserede energier her. Altså 13,6 elektronvolt. Lad os se på, hvor det kommer fra. Divideret med et helt tal i anden. Det var det, Balmer fandt ud af dengang. Og det var det, Niels Bohr han fandt ud af at forklare. Og her er hans noter. Og her er nok nogle orbitaler omkring et atom eller et eller andet, tror jeg. Og så ringede telefonen sikkert, og så sad han og tegnede nogle kruseduller eller et eller andet. Ja, det skulle efter sigende være en vigtig side, men det er altså ikke lykkedes mig at uddrage formler herfra. Men det der ligner meget noget, der siger, at et atom er kun stabilt, hvis der er kvantefysik. Ellers så vil elektronen cirkulere ind mod kernen og udstråle til sin omverden, og så vil atomet kollapse. Det vil ikke være stabil, hvis ikke det var for Plancks konstant. Så det er kvantefysik, og 13,6 elektronvolt, det er simpelthen bare det her tal. Vakuumpermittiviteten, den hører hjemme oppe i Maxwells ligninger, og den stod deroppe før. Så det er et tal, vi kender. Elektronens ladning, pi kender vi også, massen kender vi, og der står Plancks konstant, så det må være noget med kvantefysik. Og der står altså de 13,6 elektronvolt, der står deroppe. Så det er et eller andet med kvantefysik, når jeg taler om et atom. Og kvantefysik kan man ikke rigtig sige, uden at sige Heisenbergs ubestemthedsprincip. Det er ikke noget usikkerhedsprincip. Der er ikke noget at være usikker på. Men visse ting er ubestemte, hvis visse andre ting er bestemte. Så det er pointen her, at hvis jeg kender positionen af et eller andet x meget, meget præcist, så delta x meget, meget småt, så må min ukendskab, min ignorance omkring impulsen, være
tilsvarende stor for, at produktet kan være større end Plancks konstant. Det er det, Heisenberg han fortæller os. Og det betyder altså, hvis jeg laver sådan en potentialbrønd her, nu har jeg lavet sådan en lille bitte hul i jorden, han har sagt, hvis nu det var tyngdekraft, og så har jeg lagt en ladning derned. Nu gør jeg det elektrostatisk, så jeg lægger den ned i sådan en lille elektrostatisk fælde. Så bliver jeg nødt til at tage højde for, at elektronen det er sådan nogle bølger, og så skal der være plads til et helt antal halve bølgelængder, ligesom jeg har tegnet i kassen der. Fordi de bliver nødt til at slutte på 0 ude i siden. Og det giver en kvantisering, igen et heltal n af bølgelængden. Den er givet ved i termer af kassens længde. Og så skal man lige vide, at når man bruger Schrödingers ligning, ja, så bliver det, vi kender som en puls, det bliver til 1 divideret med bølgelængden. Det er sådan måden, vi oversætter bølgelængde af elektronbølger til impuls af elektronen. Og den impuls, den er altså mindre, jo større kassen er. Og hvis man har haft klassisk mekanik, så lærer man, at den kinetiske energi af en partikel, den finder man ved at tage impulsen og kvadrere den, og så dividere med 2 gange dens masse. Så det er det, jeg har gjort her, og så har jeg sat den impuls ind. Så finder jeg ud af, at energien af en partikel, jeg lægger i sådan en kasse her, den kan kun være ved bestemte hele multipla af det her tal, pi i anden hos drej i anden og 2 ml i anden. Jeg har egentlig ikke tegnet dem rigtigt, for der er heldigvis ikke så mange, men det skulle være n i anden her, altså 1, 4, 9 osv. Pointen er, at der er kun visse energier, ligesom der er et atom. Så nu har jeg lavet et kunstigt atom, og det kan jeg fylde elektroner ind i. Så konceptet er sådan set det samme som en atomkerne, nu har jeg bare lavet et andet potentiale og lagt dem ind i. Og hvis I tænker på de her bølgelængder her, så kan I se for jer, at der bliver nødt til at være en form for kvantisering af energierne her. Og så skal man også vide, at Pauli, udover at snakke om spindet der, så fandt han også ud af, at der kan kun være en spin-ned elektron og en spin-op elektron i en given kvantetilstand. Det er sådan en streg der. Jeg kan ikke have 2 med ned. Der må kun være 1 af hver slags, og det hedder Pauli-princippet. Og det er grunden til, at jeg ikke ryger igennem gulvet her. Der vil ikke være faste stoffer, der vil ikke være en reaktionskraft på mig, hvis ikke Pauli-princippet det galt. Så alt det her med, hvorfor er kvant vigtigt, ja, det er det, fordi ellers vil der slet ikke findes stof. Stof vil ikke være, som vi kender det i dag. Så det bygger på, at elektronen, det er ikke en boson. Det er sådan nogen, der godt kan lide at være i samme tilstand. Det er en fermion. Det er dem, der er opkaldt efter Fermi og ikke efter bose. Så de her elementer, de er helt centrale for, at der findes faste stoffer overhovedet. Fordi man kan ikke trykke dem mere sammen, det der. Der er kun plads til så og så mange. Så nu har jeg lavet et lille atom med 4 elektroner her. Og så er der tid til en god frokost. Jeg ved ikke, hvorfor jeg tog dem med, men jeg synes, det er så hyggeligt. Over på Blegdamsvej, lidt porcelæn, en madpakke, et par håndbajere og lidt kvantisering af impuls og energi. Og så efter frokost, så kunne man diskutere tunnelstrøm. Så nu vil jeg gerne prøve, om ikke jeg kan hoppe en elektron ind på det der atom, og så ud igen på den anden side. Men det går jo ikke så godt klassisk, fordi jeg har slet ikke energi. Jeg starter hernede, hvordan skal jeg komme derop? Men jeg kommer jo ned igen, kan man sige, så kan jeg ikke bare låne den lidt? Jo, det kan jeg godt. Så her er Schrödinger med hans ligning igen, og så sagde han noget om, at jeg skal regne sådan et eller andet ud her. Det kalder vi en tunnelamplitude. Hvis jeg kvadrerer den, så får jeg sandsynligheden for, at en elektron, den, selvom den ikke har energi til det, så hopper den lige indenfor. Den stikker snuden ind under barrieren her, og hvis den kan lige snige sig herind, så kan den nok også lige snige sig herover, bare den gør det hurtigt nok. Og det er det, der sker i den her tegning. En elektronbølge kommer ind, så er den lige ved at dø ind i den her barriere, og så kommer den ud igen på den anden side. Så der kan godt løbe en strøm hen over vakuum, for eksempel, fra et metal til et andet. Og det er det, der gør her. Her tager jeg et scanning-tunnel-mikroskop, eller Eva Andre gør på Rutgers, af et enkelt grafenlag. Kulstofatomer, de sidder i benzenringe sat sammen. Og her sidder et kulstofatom på hver af de der gule. Ikke? Og den her, den er en halv nanometer. Så det er 500 pikometer, det der.
Og det er en tunnelstrøm, der måler, hvor meget er der at tunnelere ind i nedenunder. Så det er et direkte billede af atomer i et enkelt lag af grafit. Så skal vi også lige diskutere, hvad en transistor er. Det er sådan en med tre ben. Og sådan en kan jeg godt huske, jeg sad med en gang i efter skole, var der sådan en, der hjalp os med at bygge transistorradiohold og sådan noget. Og det var altid en gåde, hvad for en skulle på hvad og sådan noget. Så skulle man løje den af igen og sætte den på igen. Den kommer her fra 1947, Bell Labs. Juleaften er der skrevet det her notat ned i logbogen. Og det var bare noget med, de ændrede kredsløbet. Og her nogle induktorer, det ligner noget transformator, halløj, det her med nogle komponenter. Smågrimt er det, men det kunne heldigvis læses og gjorde, at de her tre de fik en Nobelpris lidt senere. Den her, den er sådan, så stor, og det er verdens første transistor. Jeg kommer ind på, hvad den egentlig gør, men der er noget germanium gemt i alt det her. Det ligner noget, katten har slæbt ind, det der. Så fandt Jack Kilby og Robert Noyce 12 år senere ud af, at vi kan sætte sådan en masse, vi kan gøre den meget mindre. Så kan vi sætte dem sammen på en enkelt printplade af sådan noget halvledermateriale. Og så har vi det, vi kalder integreret kredsløb. Det fik Jack Kilby en Nobelpris for i 2000 eller sådan noget. Og det er det, der bliver til en mikrochip. Og så er the rest is history, som man siger. Så transistoren, det er sådan en lovende dims her, som kan gøre amazing things for us by amplifying electric signals, open new doors to far-reaching improvements in telephone service. Det bliver dejligt, når telefonsamtalerne kan blive meget bedre. Man ikke sidder og leder efter ordene, eller hvad det nu er for noget. Men det er jo ikke helt forkert, fordi vi har alle sammen sådan en i lommen her. Jeg lægger den lige der. Og de blev stødt mindre og mindre og mindre og mindre og mindre og mindre. I 97, så var de små allerede. Og små, nu vi taler om små. Et hår, plejer man at sige, det er vist 20 mikrometer og sådan noget. Det afhænger af, hvad for en slags hår. Mit, det er nok 10. Og så starter vi med noget biologi her. Bakterier og så nogle virer nedad her. Det er sådan små ting, som vi desværre kender. Så her er en skala af forskellige små ting. Her er en liste over transistorstørrelser. Fra 1971, der fyldte en transistor 10 mikrometer. Så et halvt hår. Altså hårbredde. Det er cirka et kromosom. Og det er cirka sådan noget pollen, jeg har taget med heroppe. Og så bliver de bare mindre og mindre, 600-800 nanometer. Så 1000 nanometer, det er en mikrometer. Og hvor er vi i dag? 5 nanometer. Den der fætter kender vi alle sammen. Den er vist et sted her omkring. Så det er den her, der gør, at vi ikke er så meget. Vi er stadigvæk mange i dag. Så det er en virus. Det her, det er sådan en, der er inde i min telefon. Den er 45 nanometer. Den er fra 2007, men min telefon er også ved at være lidt smågammel. Men de er cirka på størrelse med sådan en coronavirus-partikel der. Her er et hemoglobin med nogle jernelementer her i det grønne. Og den er 5 nanometer. Den er helt hernede. Så den kunne lige være i sprækken på en af de der nye transistorer. Og jeg skal hilse og sige, at jeg har gjort dem her røde, fordi det er lidt snyd. De er alle sammen cirka den her størrelse, men de er meget mere komplicerede nu, og det handler om at gøre det her dielektrikum bedre og bedre og bedre, og mindre og mindre og mindre. Og det er en lang og spændende ingeniørhistorie. Dels ved jeg ikke så meget om det, og dels har vi kun et kvarter tilbage. Så det er to gode grunde til, at jeg ikke bevæger mig alt for meget ind i det her. Men når jeg siger 5 nanometer hernede, så er det fordi, jeg googler det, og så får jeg at vide, men Samsung de har lavet sådan en, jeg tror, jeg skrev 4 nanometer i mit abstract. Og det betyder altså bare, at de har været, altså inde i transistoren, som er så stor, der har de defineret visse gates, visse elektroder med den præcision. Så det er en lang og snørklet forklaring. Så tænk på, at de er cirka stadigvæk sådan her. Og det ligner sådan en kindtand med tandlægen her. Det er et elektronmikroskop, der har taget den her.
Og bare lige til sammenligning, så lad os lige holde grafenoverfladen her ved siden af. Og altså et enkelt benzenmolekyle, det er cirka en halv nanometer, så det skal jeg gange med 10 for at komme op til den her. Ikke? Gange med 100 for at komme op til den her størrelse. Bare så I har en fornemmelse af. Så nu har vi længdeskalaerne cirka på plads. Ja? Hvor mange atomer er der på hver led på sådan en 5 nanometer transistor der? På en 5? Ja, jeg bliver næsten nødt, altså fordi som sagt er den meget større end 5. Det er lidt snyd. Lad os sige, den er 50. Og lad os sige, her er 6 atomer inden for 0,6 nanometer. Altså lad os sige 1 ångström, som I siger, per atom. Så kan jeg gange det op, så er det 50 ångström, så er det cirka 5 nanometer. Så det, ja, hvad sagde jeg, det er 50 gange 50, et par hundrede, en tusind atomer. Vi kan jo se dem alle sammen her faktisk. Alle prikkerne her faktisk er enkelte atomer. Så den store udfordring, det er at kunne sætte en spænding på de her elektroder, uden at elektronerne bare vælter igennem med det samme. Så nu har jeg næsten bevæget mig ind på, hvad det er, transistoren gør. Jeg skal lige selvfølgelig vise jer, jeg fandt et gammelt foredrag, hvor jeg havde Moores lov, som den hedder, det faktum, at antallet af transistorer på en mikrochip, det fordobles hvert andet år. Det kaldes Moores lov. Og sådan har det været lige siden 1970, men i det gamle foredrag, der var der så en hard brick wall herude et sted. Og så tænkte jeg mig hellere lige tjekke op på den figur, og nu ser den altså sådan her ud. Den er ligesom bare fortsat. Det faktum er, at det er en ret linje. I er vant til at kigge på eksponentialfunktioner efter foråret her, desværre. Men det her, det er et logaritmisk eller semilogaritmisk plot, det er derfor, det er en lige linje. Men det er altså eksponentiel vækst i antallet af transistorer på en mikrochip. Og i dag er vi nået til 20 milliarder. Husk på, den første var sådan her. Det var 1947. 50 plus, give and take, 60, hvad er det? Ah, 70. Er det virkelig så længe siden? Det er næsten lige meget, ikke? Fordi det er lige idiotisk, at der nu er 20 milliarder af dem sat ned på en chip. På en og samme halvlederplade. Okay, så tilbage til de her tre ben. Hvad er det, de gør? De siger, lad os kigge herover først. Der er en kilde, der kan komme elektroner ind her, og så kan de komme ud herover, så der kan løbe en strøm herfra og dertil. Og den kan jeg styre ved at sætte en spænding, en elektrisk spænding, et potential på den her, det her tredje ben. Og det er i al sin enkelhed, hvad en transistor gør. Den styrer, hvor meget strøm jeg kan skrue op for strømmen, jeg kan tænde for strømmen, jeg kan slukke for strømmen. Jeg kunne sige, et logisk 1 i en computer, det er, at der er tændt for strømmen, og et logisk 0, det er, at der er slukket for strømmen. Og så har jeg digital elektronik, jeg har computere, og det hele fungerer. Som regel. Så konceptet er det her. Elektroner ind fra her en elektromotorisk kraft, så kommer der elektroner ind den her vej. De løber igennem et eller andet element herinde, og så kommer de ud på den anden side, og jeg kan styre, hvorvidt de kommer igennem med hjælp af den her elektrode herovre. Det er konceptet. Og her er et par forskellige realiseringer af de her. Vi kalder sådan noget en kvanteprik, fordi nu er det så småt, at det er ligesom et kunstigt atom. Dem kalder vi kvanteprikker. En ledning, det er noget endimensionelt, og et plan, det er noget todimensionelt, og her er der ligesom bare et atom. Det er ikke udstrækningen, der egentlig gør noget længere. Så det er en kvanteprik, selvom det her det er en hel mikrometer, for eksempel, der er herfra og dertil. Så det her det er sådan lidt mindre end et bjørnedyr, eller sådan noget. Et lille, nyfødt bjørnedyr. Og så er det hele meget koldt her, kommer jeg også til. Og husk på, at bjørnedyret rent faktisk overlever i flydende helium. Så man kunne sende små bjørnedyr ned i de her og undersøge, hvis man kunne tale bjørnedyrsprog. Det var en tanke, jeg fik lige her. Det var i grunden måske en interessant idé. Her er der forskellige måder at lave små gab på, og så kan vi jo sætte et eller andet småt ind i gabet, og så kan vi prøve at se, om det er en transistor. Der er forskellige måder. Den her den er særlig smart. Det hedder at brænde sikringen over. Man sender strøm igennem, skruer op for strømmen, indtil sikringen går. Og så laver man et feedback loop, sådan, så man bare lige skruer strømmen en lille bitte hårsbredde op over, der hvor den brænder over sikringen. Og så skruer man ned for den igen. Så kan man lave et 5 nanometer gab. Altså det er meget, meget lille bitte gab. Det har de virkelig øvet sig på i Delft. Og det har, ja, efter 10 år, så ved de præcis, hvordan de gør. Her er et andet koncept, hvor man sætter nogle nanostænger sammen. Nogle guldstænger.
Og så i det lille knæ her, der er sådan en lille bitte gab her. Så kan man sætte en molekyle derind. Eller man kan tage et kulstof nanorør. Dem kan man lave sådan i laboratoriet. Og man kan proppe sådan nogle C60-molekyler ind i røret, så har man sådan en ærtebæl. Og det er sådan set fri leg, fordi hvem ved, hvad der kommer ud af det. Det brugte vi et par år på at lave, se om vi kunne lave en ærtepistol. Altså se om vi kunne skyde den ud i den anden ende. Og igen siger jeg mange tak for investeringen. Og det er væsentligt. Det er væsentligt, ikke? Fordi vi får lov at lege og prøve med det her. Hvis det har virket, så havde vi kun et eller andet. Jeg er sikker på, så har vi kun et eller andet med det. Og der er forskellige andre koncepter her. Her har jeg bare skåret dem ud i noget galliumarsenid. Her har vi groet nogle træer i skoven, og så fælder vi dem, ikke med en økse, men med noget andet. Og så samler vi dem op og lægger dem hen, hvor de skal ligge, hen tværs over nogle elektroder. Bare fordi det er en prik er nuldimensionel, så den har ikke nogen udstrækning som sådan, som jeg skal bruge til noget. Så det er ligesom det er mit ord for et kunstigt atom. Og så på engelsk hedder de quantum dots, og så er der ikke så meget at gøre ved det. Så her har jeg taget det, jeg viste lige før. Det er Thomas Sand, der har groet de her indiumarsenid halvleder. Wires, de er cirka en mikrometer, så har han lagt dem ned over to elektroder der. Og det, han egentlig har realiseret, det er sådan en source og en drain, og så et eller andet i midten. Altså cirka sådan der. Man kan komme ind med nogle elektroner her, hoppe ud på det lille kunstige atom med et spin op eller et spin ned, og ud igen i et drain. Og hvis så vi kan styre den her gate med den der midterelektrode måske, så har vi 1, 2, 3 ben, og så har vi en transistor. Så det kunne være sjovt, hvis vi kunne det. Så det tredje ben har jeg tegnet her, så det er, hvad hedder det, base, kollektor og emitter hed de vist. Det var ikke sådan, det var, tror jeg nok. De tre ben på en transistor. Og så skal I lige huske, at når jeg oplader et lille objekt, så skal jeg betale en opladningsenergi, for elektroner, de vil helst ikke bo ved siden af hinanden. De frastøder hinanden. De finder hinanden frastødende. Især hvis de skal bo tæt sammen. Hvis kapacitansen den er meget, meget lille, altså hvis de bor inde i et lille molekyle, så står de skulder ved skulder, og det koster. Hvis jeg virkelig skal presse dem så tæt sammen, to ens ladninger, så skal jeg betale det her. Og det er bare opladningsenergien af en kapacitor, så den jeg har tegnet hernede. Og med den her spænding her, der kan jeg styre, hvor de der energiniveauer er i mit kunstige atom. Og så kan elektronerne enten løbe igennem, hvis der er sådan et niveau mellem source og drain i energi. Hvis der ikke er noget niveau herinde imellem, så kan de ikke løbe igennem. Så nu har jeg sådan en tænd, sluk, kvantetransistor. Og her har Thomas så været flink nok til lige at måle efter et plot af ledningsevnen, altså en divideret med modstanden igennem det her. Så det er her, jeg gerne vil ende sådan set. I hvert af de her mørke felter, der er ledningsevnen 0, fordi nu er der sådan et niveau lige passeret igennem. De der niveauer, de passerer igennem det der vindue, hver gang I ser sådan en hvid streg, så er der høj ledningsevne. Når så der bliver sort, så løber der ingen strøm igennem, så er der slukket for strømmen. Omvendt, hvad har vi så lavet nu? Så har vi lavet noget, hvormed man kan skrue på en lille kontakt, så kan man skrue på den her spænding, 4,5 volt, 5 volt, og fylde elektroner ind en for en. Her er der måske 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Ej, lad os gå tilbage til 21. Og så gå til frokost, og så kan vi gå op og tage 25. Og så vi fylder virkelig hver af de her niveauer. Og det er i sig selv ret bemærkelsesværdigt, man kan kontrollere det, og det kan man heldigvis kun, eller desværre kun, undskyld, ved 80 millikelvin, altså 0,8 grader, det vil sige minus 273-ish grader. Og det gør man inde i sådan en cylinder der, hvor inde i der sidder sådan en dims her. Og her står Thomas faktisk, som lavede det der eksperiment sammen med Peter Krogstrup, og lader som om de piller ved et eller andet, men det er nok, der er studenter, der har gang i et eller andet. Men sådan her ser der ud inde i de her, og så er der ja, en lille bitte smule over det absolute nulpunkt derinde, 24-7. Dem er der en 15-20 stykker af lige herovre i D-bygningen, der kører 24-7.
med den temperatur måler de kvanteelektroniske fænomener. Så det foregår alt sammen dernede. Og så kan vi styre tingene meget præcist. Her er et andet eksempel. Her har jeg taget to brønde, fordi nu har jeg flere af de der elektroder. Så kan jeg modellere sådan et potential, hvor det er sådan lidt dybt og lidt højt og lidt dybt og lidt højt. Så kan jeg lægge en elektron i hver, tror jeg. Og nu har jeg to elektroder at styre på der. Og så kan jeg styre, om der hopper elektroner igennem eller ej. Jeg har taget et eksempel med fra den anden side af Øresund. Det er fra Lund, det her. Og der er en mikrometer her, så det er ret stort, men det er stadigvæk en kvanteprik, de her. Fordi de er ret smalle. Og hvis jeg så skruer på, eller hvis de skruer på de her to elektrodespændinger her, så ser man sådan et mønster her af strøm. Som regel er der ikke noget strøm, det er blot, men når der er noget strøm, så er det fordi de der niveauer, de passerer igennem det der vindue, jeg snakkede om før. Men nu er der to niveauer, så det hele er lidt mere kompliceret. I teorien skal det se sådan der ud, i praksis så det sådan der ud, men det ligner da meget godt. Så det føler vi også, vi forstår. Og så kan man lave 3 kvanteprikker, 4 kvanteprikker, så kan man lave 10 kvanteprikker, så kan man lave 2 gange 10 kvanteprikker, og så kan man lave et slags kunstigt molekyle, måske. Der er herovre, hvad, 2 gange, der er 1 gange 5, og der er 2 gange 4, eller sådan noget, tror jeg, vi er i gang med lige nu. Okay, men lad os lige slutte af med modstanden. Det var det, vi var ude efter. Her må jeg lige skylde jer lidt til en anden gang. Det vigtige er, når jeg kan hoppe ud og ind af sådan en her, så er der de der tunnelamplituder, jeg talte om før. Kvadratet af hvilke giver en sandsynlighed. Og hvis jeg så dividerer med antallet af tilstande herude i metallet, lad os ikke snakke for meget om det. Der er et egenskab ved metallet her. Der skal være noget, man kan hoppe ind fra, og noget, man kan hoppe ud i. Det er det, der står her. Så får man en tidsskala. Så det er en tunnelrate. Så mange gange per tid kan elektronen hoppe ud og ind igen. Den her barriere eller den der barriere. Og det betyder, at niveauet herinde, det ikke er skarpt. Det er ligesom i Balmer-serien. Det er ikke sådan helt knivskarpt. Det har en endelig levetid, fordi det kobler til et strålingsfelt, det atom. Ligesådan gør det her. Elektronen kan hoppe ud eller ind. Så der er sådan en forbredning. Der er en endelig levetid af det her atomare niveau. Og hvis jeg omsætter det til strøm, så får jeg det her udtryk. Og her står en tid for den der barriere, en tid for den der barriere. Og det vigtige ved det her, det er, at her står altså modstanden af det enkelte atomart niveau. Det er karakteriseret ved de der to tider, for de to tunnelbarrierer, der er. Og modstanden, den er altid større end det her tal. Og det hedder von Klitzings konstant, fordi det fik han Nobelpris for, at finde ud af, at der er noget, der hedder Hall-effekt, når elektronerne løber til siden, og det kan man bruge ved 80 millikelvin til at måle det her tal. Og det er et helt andet og meget interessant foredrag også. Så det er en naturkonstant, som man bruger i dag til at relatere de her to størrelser til hinanden. Så Plancks konstant og elektronens ladning, de er relateret ved det der tal. Så hvis vi lige sammenligner med den klassiske beregning, jeg havde før, så kan jeg omskrive det. Jeg kan sige, hvad nu hvis den her den har en karakteristisk længde, og det der det er længden i anden. Og den længde, jeg tager, det kunne være den, inden for hvilken jeg finder én elektron. Så kan jeg regne videre på det her, og så står der noget med, at den længde gange med massen gange længden per den der tid. Så det er en impuls, så det ligner noget, Heisenberg har fundet på. Så det hele her vil være klassisk, hvis det der tal var meget større end 1. Og det ville være dejligt, hvis jeg kunne sige. Og derfor er det tydeligt, at i klassisk mekanik, så er modstanden jo altid sådan og sådan, fordi det er der. Men det er faktisk ikke rigtigt. Fordi al elektrisk modstand beror på kvantefysik. Og al ledning af elektrisk strøm beror på kvantefysik. Vi kan slet ikke forstå et metal ved bare at kigge på det med et mikroskop. Vi bliver nødt til at forstå, at det er bølger, som propagerer igennem. Så derfor så er det faktisk ikke helt rigtigt. Men jeg kunne ikke lade være med lige at prøve at se, hvordan det gik det her. Så tager vi en lille hurtig tur. Jeg lovede at prøve at forbinde kompasnålen og strømmen til alt det her. Så nu bliver det lidt søgt. Her er der et enkelt spin, fordi der er en op og der er en ned. Hvis jeg lægger dem sammen, så får jeg sikkert 0. Så netto her, så er der nogen, der peger nedad. Der er en, der peger ned. Så spin ned minus en halv. Og det er jo en lille bitte magnet, som peger nedad. Spindet er minus en halv, og der er 5 elektroner. Hvis jeg så hopper ind med en enkelt elektron, så er der 6 elektroner. Det koster den her opladningsenergi, så jeg skal gøre det hurtigt, ellers så bliver Heisenberg vred. Nu er spindet 0,
Så skynder jeg mig ud igen, og så er spændet tilbage til en halv. Men hov, vent nu lidt. Nu er det jo plus en halv. Men nu er jeg sådan set hjemme, men jeg har efterladt verdens mindste magnet på hovedet. Og der er løbet en strøm igennem. Den proces, den fortsætter. Altså, der flere kan løbe efter. Men den næste, der kommer, den lægger mærke til, hov, der er nogen, der har vendt spindet her. Og den her, den ved godt, det var mig, der gjorde det. Og så løber den videre, og så kommer den næste. Og så ved de, hvad hinanden har gjort på en eller anden måde. Så derfor bliver det hele entangled, som man siger, eller korreleret, er måske et mere præcist ord, alt efter hvad det er, jeg vil med det. Men det, jeg vil sige med det, er, at det ender med, at ledningsevnen igennem sådan et system her, den bliver helt perfekt. Vi kommer ned på Klitzings enhedsmodstand, altså modstandskvantet. Det kan ikke blive bedre end det. Og det er på grund af ja, Heisenberg blandt andet, at det kan lade sig gøre. Og så er det på grund af Jun Kondo her. Og det faktum, han fandt ud af, at transmissionen igennem sådan en modstand der, den bliver perfekt, hvis de der små spin, de kan stå og hoppe op og ned, og alle de andre elektroner, der løber igennem, de mærker det. Og det er en meget kompliceret affære at regne på det her. Men heldigvis, hvis vi tager Thomas' system her, så er der ikke den her effekt, fordi koblingen er slet ikke god, når hans barriere var alt for høje. Nu tager vi Jeppe Holms i stedet for, og så kan I se, her er der lige, ulige, lige, ulige. Alle de grønne, de har et spin. Der er 7 eller 9 elektroner på, så der er et netto spin. Og så kan jeg have den her effekt af en høj ledningsevne nede ved 0 spænding henover. Og det er et vældig kompliceret fænomen, som gør, at ledningsevnen den bliver perfekt igennem den her atomare modstand. Og det beror på en kvantefysisk korrelation, at de elektroner, der hopper igennem, de er modsat rettet af det spin, der står herinde. Så de laver sådan en singlet her, som vi siger. Så det er sådan en slags lenslov, de prøver at afskærme det magnetfelt, der er for spinnet derinde. Okay, og det er bare for at vise, at det findes i virkeligheden, det her. Altså, den kan næsten nå op til 2, den her. Det svarer til Klitzings konstant herop. Så 2 der, det er faktum, at den når derop ved lave temperaturer. Det er magisk. Og I kan sammenligne det med det faktum, som I måske har hørt om, at atomkerner, ja, de består af protoner og neutroner. Og inde i dem, så jeg skulle egentlig have skrevet protoner og neutroner her. Der skulle have stået nukleoner, tror jeg. Og de består af kvarker. Men dem ser vi aldrig, fordi de er confined. De bor inde i, og de vil ikke ud. De bor tæt sammen. Men ved høje energier, så vil de være frie. Og det svarer til mit spin her ved høje temperaturer, så er der ikke den her effekt, jeg snakker om. Men når jeg køler ned til 80 millikelvin, så er der den effekt. Og så hænger det hele sammen som sådan en stor korreleret suppe, som vi siger. Og så er der ikke noget spin på atomet mere, så det hele smutter ud i en stor sky. Og det bliver sådan en form for lokal superledning, om man har lyst til det. Altså ledning, ikke uden elektrisk modstand, men med perfekt kvantiseret modstand. Okay, og det er bare for at intimidere en lille bitte smule med, at der er også en masse Feynman-diagrammer her, som nogen skal sætte sig ned og regne ud, hvis man vil igennem det her. Og det var der nu heldigvis nogen, der gjorde i 70'erne. Og så er der bare et billede her af en atomar udgave af det her, som jeg ikke kunne dy mig for at tage med. Et manganatom, som nogle kemikere her ovenfor, de var venlige nok til at sætte imellem 2 guldelektroder. Og så blev den, så brændte man den sikring over her og satte molekylet i midten. Og de hvide linjer, I ser herinde, altså det her, det er resterne af de der spidse diamanter, I så før. Og de hvide linjer hernede, det er den effekt, jeg lige har beskrevet for jer. Og det kan vi bruge til at analysere og finde ud af, hvad er det for et atom, der sidder her i det her manganatom. Hvordan bor det derinde, og hvad er det for noget kemi, der er i gang her? Hvilke bindinger er aktive og sådan noget. Så der er meget information at hive ud af det her. Og her er det andet. 5 benzenringe på rad. De giver også en effekt. I kan godt forhåbentlig se, I kan godt se, at det er noget rod nu, men der er sådan nogle diamanter her, sådan nogle ruder, bør jeg nok sige på dansk, eller harlekin-tern. Og nede i bunden er der noget vandret lyst, og det er den her kondo-effekt, som jeg nævnte. Og det er det tætteste, jeg kommer på, den her kvantiserede kompasnål og den sammenhæng med strøm. Og jeg vil bare lige nævne nu den her 3 nanometer. Og det er derfor, der er så højt til loftet her. I det, jeg viste jer lige før, der er opladningsenergien kun 5 millivolt. Men når jeg sætter de her tal ind og regner kapacitansen ud osv., så finder jeg ud af, at der skal være 100 millivolt til loftet her.
Så molekyler er virkelig meget, meget små, og det koster virkelig mange, mange joule, altså, ja, det gør det ikke, men millivolt, at sætte to elektroner ind ved siden af hinanden, og det er det, vi benytter her. Okay, så kvanteteknologiske perspektiver. Jeg fandt noget, der har noget med sagen at gøre her. Det er der selvfølgelig masser af penge i, og derfor er det ingeniørmæssigt uhyre interessant. Vi har sådan lidt fritidshjem stemning her, hvor vi kan lege med tingene og prøve at se, hvad fungerer og hvad fungerer ikke. Og så tager nogen over, når det virkelig skal bringes til anvendelse. Ikke? Så der er vældig ingeniørkunst imellem alt sådan noget, jeg lige har fortalt jer, og så noget, der rent faktisk fungerer igen og igen. Men altså noget, man tænker på, det er selvfølgelig højere transistortæthed på mikrochips. Spintronik i stedet for elektronik, kan man bruge de her spin-magnetiske momenter til at formidle information eller energi igennem en ledning. De har nemlig ikke særlig meget modstand. Så det er noget, man spekulerer lidt på, så er der ikke så meget varmeudvikling. Kvantekoherens har jeg ikke snakket om. Jeg har slet ikke nævnt, at der er metaller, der leder strøm uden elektrisk modstand. Her måler man den elektriske modstand, når temperaturen falder, og lige pludselig så bliver den ikke et lille, den bliver 0. Det vil sige, der er slet ikke nogen modstand. Men de skal også køles ned, men nu kun til ca. 100 grader. Så det er da noget. Men det er ikke sådan lige at stikke dem ind i de her kredsløb endnu. Så elektronik med superledere er også en kunstform i sig selv. Men alt, hvad vi gør herovre i dag, har næsten med superledning at gøre i den ene eller den anden forstand. Og det er især, når man laver kvantebits, fordi man gerne vil lave en kvantecomputer. Altså, man vil gerne udnytte, at man kan superponere kvantefysiske tilstande. En elektron kan både have spin op og spin ned. Det er først, når jeg spørger den bliver tvunget til at svare på det ene eller det andet. Og det vil sige, at jeg kan have sådan en kvantebit, hvis det var en enkelt elektron fanget i et kunstigt atom, så kan jeg den stående i en superposition, altså en blanding af et logisk 1 eller et logisk 0. Og så når jeg måler den, så bliver den til det ene eller det andet. Så det er sådan en slags parallel computer. Og det er det, kvantecomputeren dækker over. Og endelig, så kunne jeg jo lave kvantesimulatorer, analog kvantecomputer, altså bygge flere kvanteprikker ved siden af hinanden og lege det i molekyler og bygge videre på dem og måske få dem til at ligne sådan et fotocenter her, som gør, at klorofyl rent faktisk kan absorbere lys og lave fotosyntese. Vi står ikke, hvordan det virker. Det er meget kompliceret at regne på, så derfor så vil vi gerne bygge en kunstig udgave af det. Og så er der alt det skøre, vi slet ikke har tænkt på endnu. Her har man taget menneskeceller og lagt oven på en skov af indiumarsenid træer, der har groet på et substrat. Hvorfor? Det ved jeg ikke. Men jeg har ladet mig fortælle, at de lever fint. De kan godt ligge på sådan en fakirmadras med sådan op i maven der. Så kunne man måske elektroporere dem, eller man kunne et eller andet skæg med dem. Og jeg mener ikke, de har følelser. Jeg ved det ikke. Ellers så må man tilgive. Og det er alt det, vi slet ikke har tænkt på endnu. Så lad mig slutte med den her Susammen Fasung. Never mind, hvad vi kan bygge af nye ting og sager. Der er en rivende udvikling i gang, og vi bidrager selvfølgelig alt, hvad vi kan, og det er super spændende. Men i det større perspektiv, hvad ville så Ørsted have sagt, det ved vi ikke. Men for mig er det fascinerende, at vi lever i en tid, hvor fysik og kemi, jeg har vist jer molekyler, det har taget os 10 år at lære, hvad hinanden forstod, det der fra Babelstårnet, hvad hinanden siger. Altså at forstå, hvad hinanden siger. Og biologi nærmer sig også med de levende celler, og der er ved at ske et eller andet fantastisk nu, at alle tre discipliner måske for første gang kan tale sammen på så små skalaer her også. Der er nok andre overlapper også, jeg overser, men når man kommer fra fysik, så er det slående, at der sker noget meget spændende her lige nu. Så det er måske det, jeg vil runde af med her, og så sige tak for opmærksomheden og tage nogle spørgsmål for.